Så er vi ved at være klar. Det her, det er jo allerførste gang, ikke allerførste gang, men første gang i mit nye, nuværende job, at jeg ligesom laver et indslag. Og så derfor vil jeg selvfølgelig gerne sige velkommen til drenge og piger, mænd og kvinder, ja alle barnlige sjæle. Jeg er super glad for at få lov til at sidde her, hvor jeg sidder lige nu, og velkommen til mig selv, Jonas Schmidt. Jeg er den nye... Det nye skud på stammen i Superhelten, som har fået lov til at stå lidt for noget indhold til hjemmesiden, alle platforme og YouTube-kanalen. Og det er jeg personligt rigtig glad for. Det har været min første uge. Jeg er lige gået i gang, og den har været vild, fordi at mens jeg er flyttet ind på det her kontor, som er mit kontor nummer to faktisk, fordi at jeg endte i en afdeling, hvor der også sad noget kundeservice og nogle andre, så det gik ikke så godt, hvis man skulle lave indslag og sådan noget. Så derfor så er jeg flyttet ind på det her kontor med Mikkel, som også er ansat i marketingafdelingen. Vi er begge to marketingansvarlige, så det er et stort ansvar, der ligger på ens skulder. Nu skal jeg nok komme videre. Jeg har været rundt omkring i den her uge og prøvet lidt af hvert, fordi at man skal ligesom have hands on med tingene, synes jeg. Det er meget vigtigt. Og også at møde nogle af de ansatte, så... Mikkel har lavet et lille sammenklip af, hvad der faktisk er sket den her uge, og det kommer lige her. Prøv lige at se med. Det er rigtig godt. Det med mobilia, sikke noget fisk. Det er sæson 1 og 2, og ikke mindst. Det er endelig opgør, som er samlet på to fisk. Vi står her ved en typisk lagerreol, som skal fyldes ud med alle de varer, der er kommet. Og jeg har jo mange børn. Fire, hvor et af dem ikke er min egen, min papdatter. Og så to store drenge, Karl Erik og Sten. Kan du høre det, Jonas? Hvad var det? Det var din plads og tom. Det havde min ryg. Det var så det, så som I kan se, så har det været en ret vild uge. Og i dag er det fredag, og med det vil jeg sige, at min målsætning, eller vores målsætning her i Superhelten, det er faktisk, at vi kan komme med et lidt længere indslag hver fredag, med noget indhold om, hvad der er sket i ugens løb, eller om der har været nogle spændende mennesker forbi. Og jeg kan allerede nu afsløre, at i næste uge, der skal jeg ud og besøge Nikolaj og Gitte. Og Nikolaj, han samler på ting, og det er faktisk Gitte, hans kone, skråstreg partner, skråstreg kæreste. Hun har skrevet til mig og sagt, at hendes mand er samler, og han kunne godt tænke sig at møde mig. Og så tænkte jeg, at det kunne være sjovt at tage det ud. Han er ikke nogen stor samler, og det skal man heller ikke være for at være samler, synes jeg. Jeg samler heller ikke på mange ting. Jeg har bare meget Star Wars og mange andre ting liggende hjemme i nogle skabe, fordi at, det ikke er så populært at have det stående frem. Men det er en anden historie, som jeg kan komme ind på. Nu har jeg fået et kontor, der kan have det meget af det stående, og det kommer jeg også til. Men målsætningen er, at hver fredag er kommet med en længere ting, og så måske nogle små gaver i løbet af ugen. Så husk at subscribe og like, fordi så får I besked om, når der kommer noget nyt, enten på Superhelten eller Facebook eller på YouTube-kanalen. Men til gengæld så sker der jo noget ret spændende den her weekend, i hvert fald for nogen. Og det er faktisk, at der er en serie, som jeg ikke siger endnu, som har 10 års jubilæum her lørdag den 17. april. Nu kommer jeg med nogle hints. Så tager jeg det her på. Fordi i serien er der mange... det var gulv, gammelt gulv. Eller er der mange, der har sådan en pelse på. Og der er især en af karaktererne. Jeg har faktisk også lidt mere fra serien, jeg lige kan vise, før vi kommer ind på det. Og det er det her. Kæmpe store, meget tunge, tohåndssvær. Det er sindssygt tungt.
Wow! Så det er rigtig vildt. Men jeg har selvfølgelig, som altid, eller som allerførste gang, planlagt en lille quiz. Og det er, i serien er der en skuespiller med, der spiller Lord Snow. Og han hedder Kit til fornavn. Ikke Kit som dreng, men Kit som... Eller ikke som Kit som Knight Rider, hvis der er nogen, der tænker på det. Det er Kit med to T'er. Her der er det Kit. Kit med et T. Og han, hvad hedder han til efternavn? Hvis du kan svare på det og skrive det nede i kommentarfeltet her nedenunder, så kan det være, at du vinder en ting fra Game of Thrones. Og jeg kan allerede afsløre, hvad det er. Det er nemlig Gendry Baratheons foam, eller ikke foam, men rigtige Warhammer i foam, som kan blive sendt hjem til dig, hvis du kan give mig efternavnet på Kit. Så sender vi den hjem til dig. Ja, og med det var det så alt for mig i dag. Så binge kan du gøre, hvis du vil. Lørdag, søndag, mandag, måske færdig tirsdag med hele Game of Thrones. Sidste sæson er der delte meninger om, og hvis du gider, så kan du i 22 se den nye spin-off, som foregår 300 år før Game of Thrones, som hedder House of the Dragon. Det bliver spændende, og måske bliver det godt. Det ved vi ikke nu. Men noget, jeg kan sige, som jeg ved, det er, at jeg glæder mig til næste uge, hvor jeg skal lave mere indhold til lige netop dig. Og det bliver sjovt. Så følg med og se, hvad der sker. Og rigtig god weekend, alle mine små Padawans. Vi ses. Peace out.